og i ro. Tiden stoppet og kærligheden fundet på. Det gjorde denne hos min. Danse, danse, dukke min, nej, hvor frygten den er fin. Kærligheden lige så, han har hat og handsker på. Bukser hvide, øjne blå, Litorn på den store tå. Han er fin, og hun er fin. Danse, danse, dukke min. Og den lille havfrue, der måtte give sin underlige stemme bort i pant, for således at komme op over vandets spejl for at lede efter den prins, som hun elskede af sit hele hjerte, men som hun dog aldrig fik. The Little Mermaid, de kleine Meerjungfrau. And it is absolutely true, one little feather can easily become 5 hens. Ja, das ist wahrhaftig wahr, aus einer kleinen Feder können wir leicht viel mehr werden. Ja, det er ganske vist, at en lille fjer let kan blive til 5 høns. Og så mangler vi vist kun den grimme ælling der. Den stakkels grimme ælling, hvis bakker højt for nar. Han længtes og led over alt livet, hører forsvind herfra. Hører, forsvind, forsvind, Forsvind herfra. men da vinter og sne tød bort, så kunne han se sig i vandets spejl. Hurra! Han var blevet en flot vedstande, de stærke vinger bar. Ham rundt overalt, og han gik og stærk og smuk og dyr og bar. Hører, Så smuk, så smuk, du hospitar. eventyret er smukt hos i Andersen har brugt. De offentlige dokling, der sætter sig ind mig. Den blev der angående.